er wie mennesker små. Ja, når vi sådan sammenligner os med univers. Men det er selvfølgelig heller ikke noget, man kan gå og gøre til daglig, vel? Men på sådan en aften, Magda. Ja. Om et kvarter, så er der gået helt op, Magda. Det tager sgu ingen tid nu om stunder. Et blad er vendt i kalenderen, som de gamle sagde. Skal se her, Bjerg. Nu tænder far. Nu tænder far. Nu skal du se. Far tænder. Lunden her. Ja. Så pas på, Bjerg. Så tænker, hvad sådan noget koster, hvad de tager for det. Og det meste af det, det er selvfølgelig skat, ikke? Ja, der er jo også afgift på krudt. Der er sgu ikke noget, der er dem heldigt. Ja, du, den er lige ved at være der. Godt nytår, Martha. Godt nytår, min dreng. Og vi skal også ønske for fred. Givet alle urostifterne må blive plukket sønder og sammen. Og så skyder vi det nye år ind. Magda, giv mig en raket, Magda. Kom nu her for fanden, giv mig raketten, inden det bliver for sent. Ikke? Klokken er mange, ikke? Så. Tak, Magda. Sådan. Så. Altså, satans også. Fyrværkeri kan de heller ikke lave herhjemme. Lorteland.